Velkommen til Skanderborg Bryghus anno 2019. Selvløbende, kan man sige, med opbygningen af vores bryggeri, er der kommet mere og mere fokus, kan man sige, på cirkulære processer. Vi tænker også verdensmål, hvordan bruger vi vores ressourcer, vores energi på den rigtige måde, når vi producerer øl, og i det hele taget, kan man sige, har en produktion, som skal køre hver dag på ikke på naturens bekostning, men hvordan kan vi forsøge, kan man sige, at gøre det på den bedste mulige måde. De tre tanke, som står her, det er selve bryganlægget. Dels for vores køkvalg ind. Og det er jo der, hvor vi altså nævnte tidligere, at når vi ligesom har lavet mæsken i de første tank derhenne, så kommer der jo restprodukt. Og det er restprodukt, vi forsøger at levere tilbage til de landmænd, som bruger det til en foderdel. Men ellers så er det jo her i selve brygprocessen, at der bliver brugt rigtig meget energi. Og det er her, de spændende findings er. Sige, hvordan kan vi hele tiden forsøge at nedbringe energimængder. Det er også her, vi selvfølgelig, som jeg talte om tidligere, får dampen ind over for vores forbrændingsanlæg, som vi bruger til ølbrygning. Og tilsvarende, når vi er færdige med at brygge øllet, den overskud, dampen har, kan vi føre tilbage til vores fjernvarmeanlæg. Skanderborg Bryghus har investeret i et meget moderne bryganlæg. Vi er vores lokale samarbejdspartner, som er AGEA, og det er virkelig spændende, og det er virkelig noget helt unikt anlæg. Og anlægget, som I kan se på, når vi filmer henover, er jo i dag styret elektronisk og via computer og forskellige andre softwareprogrammer. Og det er også en af de det er også en af de måder, vi selvfølgelig vil bruge til, og når vi skal arbejde med de cirkulære økonomi og cirkulære processer. Det er mulighed for at lave findings via moderne teknologi. Det vil sige, hvor kan vi optimere, hvor kan vi bruge mindre overvarer, hvor kan vi bruge mindre energi, og der får vi nogle stærke værktøjer her, der kan hjælpe os i den rejse ud over. Her så ser jeg så det, vi talte om tidligere, vores energi, kan man sige, proces, hvor vi hernede bagved har vores lokale forbrændingsanlæg, og her er det, vi får damp over til bryggeriet, som vi har her. Og når vi har brygget noget fantastisk godt øl, så har vi overskudsvarme damp igen, som vi leverer over til vores lokale fjernvarmeanlæg, og så herfra ud til forbrugerne og borgerne i Skanderborg. Bagved ser I vores lærerbeholdning af Bygmand, to store tanke til højre, og her kører vi selvfølgelig ind, kan man sige, på det, vi kalder big scale, så vi får få leveringer, kan man sige, og sørger for forholdsvis ensartet kvalitet. Her ser I vores 27 gæringstanke, som har en kapacitet på 8.000 liter hver, og her står øl på gære, og kan man sige, får en god smag, forskellige tidsintervaller, og der bruges der rigtig meget energi. Det ser vi også, kan man sige, at gøre på den rigtige måde. Når du så har tappet ølet over i på flaske eller på stage, så er der også en rengøringsproces. Nu er vi kommet ned i selve det her, det er pakkedelen, og det er også en af vores fokusområder fremadrettet. Og her er der også virkelig muligheder for at finde nogle af de her optimering og findings omkring cirkulære processer. Hvordan kan vi sige, fylder vi på den rigtige måde enormt fleksibelt omkring pakkestørrelser og flaskestørrelser. Det kan give nogle muligheder for at sige, altså tidligere der kan man kun få one size, men en forskellig størrelse også med til at sige, hvordan kan vores kunder få tilfredsstillet deres behov på den vej rundt, og tilsvarende kunne måske også pakke vores fylde produkter på en anden måde. Det giver en masse muligheder. Og det, der er rigtig spændende her ved Skanderborg Bryghus, det er, at de personer, som arbejder, kan man sige, her i vores bar, hvor vi er åbent tirsdag og lørdag, de er frivillige, som rekrutteres dels for vores aktionærer, men også dels for lokale kræfter, som ønsker egentlig at bidrage med en indsats. Vi synes, at det giver rigtig god mening, at man brygger sin øl lokalt, og man drikker dem lokalt. Ikke at de ikke må sælges uden for bygrænsen, selvfølgelig må det. Det håber vi også på den lange bane. Vi tænker meget i, at
det her selvfølgelig er et bryggeri, som, som gør tingene på en lidt anderledes måde. Også gerne på en lidt sjovere måde. Og som sagt, så kommer vi nu her i løbet af et par måneder med en lille sjov ting, som er noget, vi kalder kommunekassen, som er et produkt, som er baseret på de gamle postnumre i Skanderborg Kommune. Vi vil gerne have, at hele kommunen tager ejerskab på bryggeriet, og føler, at de er velkomne, og det er også deres bryggeri. Og vi gør ikke tingene. Vi vil gerne være det frække mikrobryggeri i klassen, men ikke på basis eller ikke på baggrund af, at vi bare bruger en masse unødvendige ressourcer på det. Vi skal give fornuft. Hvis man laver sjove og skæve tiltag, så skal det også være fornuft i det. Vi skal ikke bare bruge ressourcer på ressourcernes skyld.